Anne-Sophie, hun testede Just Dance 2016 sidste gang. Og den her gang, der tager hun så lige del 2, hvor hun viser lidt mere om funktionaliteterne. Hej alle sammen, Anne-Sophie her. Jeg laver anden del af Just Dance, hvor jeg går lidt mere i dybden og fortæller om de specielle ting, du kan lave inden for spillet. Så lad os bare gå i gang. Det første, jeg fortæller om, det er sådan nogle mønter, du kan få derinde. Så nogle af jer nok lagde mærke til sidst, så fik jeg sådan nogle mønter for de antal stjerner, jeg fik i den. For eksempel, hvis jeg fik 5 stjerner, fik jeg 5 mønter. Jeg vil gerne vise jer, hvad de mønter kan bruges til. Det, du kan bruge mønterne til, det er, at du går her ind på din profil. Så trykker du på det her billede. Og så kan du se alle dem her, du kan vælge imellem. Så hvis vi går videre, så kan du se, at der er nogen, der ikke er. Hvis jeg trykker på den, så låser vi den op for de mønter, jeg har fået herovre. Og du kan se hernede, der er 239 i alt. Jeg har ikke fået alle endnu. Se, her har vi dans, jeg ikke har danset nu. Så nu prøver vi at gå herind, fordi der sker noget specielt, at du danser den sang. Nu går vi herind. Der er også noget andet, du kan. Det er, at hvis du trykker herovre på Add Challenges, så kan vi trykke her. Så søger den hele verden for dansere, du skal danse imod. Se, så har vi en fra Sverige, og så har vi en fra Frankrig. Nu se der. Og nu trykker Dance Now, og så danser vi mod den. Så kan du se bagefter, hvad der er mere. Nu har jeg danset. Jeg vandt desværre ikke, men jeg har heller ikke prøvet den før. Så kan du se, så får jeg de stjerner, 5 stjerner. Og så fordi jeg har slået en anden en, så får jeg en mere. Og så, så får man sådan en klistermærke, som du ser der, for det er ny dans, jeg har danset. Det får du for hver ny dans, du har danset. Nu er jeg gået lidt længere hen, så er der nogle specielle danse. For eksempel den her. Det er en ny slags uptown funk. Og det er en ny en af Nick Jonas teacher, og der er flere, hvis vi bliver ved med at køre her. Jeg har ikke fået alle af dem, men dem får du også af på, at du godt du danser. Du er min lille guide til Just Dance 2016. Jeg håber, I kan lide det, og så ses vi næste gang. Hej hej, næste gang. Hej hej, næste gang.